Kære forældre, jeg hørte jer. I synes, det er rigtig svært at få hverdagen til at hænge sammen med den mængde skolearbejde, der er, samtidig med, at I måske skal sidde sammen med flere børn, samtidig med, at I måske skal arbejde hjemmefra. Det kan også være, at I rent faktisk er nogle af dem, der skal være med til at bære samfundet, og jo er ude og skal arbejde. Vi har forsøgt at gøre det på en lidt anden måde, og som I kan se her, bliver det sådan en slags skemaform. Og der er tre kasser. Den ene kasse er dem, de opgaver, man skal have lavet i løbet af dagen. Den næste kasse, der skal man så vælge en af de opgaver, der er i. Og så har vi en kasse hernede, hvor man skal vælge minimum tre af de opgaver, der ligger. Det her er bare et afkrydsningsskema, som man skal printe og krydse af, eller downloade som billede og lægge ind i sin e-bog, og så krydse af, når man har lavet en opgave. De egentlige opgaver finder I på min uddannelse og på delviden.nu. For eksempel står der skriveopgave lige nu. Hvilken skriveopgave? Det kan man så finde her. Vi har også prøvet at indikere med et ikon, hvilke opgaver der er noget, hvor man skal sidde sammen med sine børn. Og der ved I så, når det er sådan en opgave, jamen, så kan det være, at det ikke er det, som jeres børn skal lave, mens I måske har et virtuelt møde, eller er ude hos de ældre i samfundet og skal tjekke op på dem, eller hvad det nu er, I laver. På den her måde her er det en mulighed for jer for at kunne planlægge dagen lidt bedre. Der er også sat tidsintervaller på, så de små kasser svarer til ca. 20 minutter, og de lidt større kasser svarer til ca. 40 minutter. Det betyder selvfølgelig også, at I kan være med til at tjekke, at jeres børn ikke sidder med den samme opgave i 3 timer. Det må de gerne, men det er ikke det, der er meningen. Og samtidig med, så kan man for eksempel printe PDF-versionen ud, altså selve dokumentet ud, som kommer på dagen, eller dagen før kommer den også, og klippe dem ud som brikker, måske sætte den op på væggen, sådan så jeres børn kan se, at klokken 10, der skal jeg frilæse, eller i det her tidsrum her, skal jeg lave de her opgaver, fordi der er min mor eller far ikke til rådighed. Vi håber, det her vil lette presset. Det er i hvert fald måske en lidt bedre mulighed for jer, og måske også mere selvbestemmelse fra jeres børn af. God fornøjelse.